laver vi lige status her. Vi har fisket ved søen. Jeg ved ikke, hvad for en vinkel jeg skal holde den i. Jeg tror, det er sådan her. Vi har fisket ved søen. Partysøen. Har du lyst til at fortælle mig, hvad der lige er sket? Det er noget tjusk. Byggesjusk. Byggesjusk. Allan har smidt kronen væk. Han har smidt kronen væk, siger jeg dig. Blinket. Spinner kronen. Er nede i vandet et sted. Nede ved de små babyfisk. Som jeg prøver at fange nu. Alle Kasper. Ja, det tror jeg har dem. Ellers så filmer jeg bare vand. Det kan du ikke skubbe til mig. Så er det været en dag, hvis vi har tabt, hvis hun har tabt mobilen. Nå. Så har været din egen skyld. En ting er sikkert. Jeg fangede næsten en fisk. Som den eneste fangede jeg næsten en fisk. Men desværre, så blev jeg pisse bange, så gjorde jeg sådan, og så fangede jeg den ikke alligevel. Og det skal dine venner se, men det er tanken, der tæller. Det skal dine venner se. Hele verden skal se det, gør. Det her det er simpelthen guiden til, hvordan man laver en god fisketur. What's number one? Cola, chokolade, vingummi. Det er det vigtige. Hættetrøjer og smøger. Så kan du klare alt. Hvad med en fiskestang? Pish posh. Fisk med en gren. Og noget snor. Eller en pose. Ja, rør ved mig. Jeg har fornemmelsen,